Behandlingshjemmet Nødbogård. I 1970 blev adoptivbarnet Sofus anbragt her. På endnu en institution. Han var 10 år. Da jeg kom herop, der kom jeg op sammen med mine forældre. Og var rundt og kiggede på bygningen og på grunden her. Og lige pludselig så gik mine forældre ned under, kan jeg huske, og skulle snakke sammen, imens jeg rendte rundt med en pædagog og så det indvendige. Og det næste, jeg husker, det er noget i retning af, at lige pludselig skulle de køre. Og det kunne jeg ikke forstå, fordi jeg troede bare, at jeg skulle op og se det. Jeg havde slet ikke fået opfattelsen af, at jeg skulle blive her. Og det skulle jeg så. Det måtte jeg jo så æde der. Og det holdt så 5 år på den nærmeste. Hvor der så skete en helvedes bunke gennem de 5 år. De mest skjulte og mest foragtede prostituerede er trækkerdrengene. De lever en usynlig tilværelse i et moralens ingenmandsland. De fleste debuterer på det mandlige sexmarked, før de er fyldt 15 år. Rådhuspladsen herinde, der laver vi jo penge, og det har vi gjort i en masse. Det er nok herinde, vi har lavet de fleste penge, og vi vil nok gerne fortsætte med det, og prøve også at fortsætte med det. Kampen kan være svær at holde oppe. Da alt det gamle, det falder ned om ørerne på folk. Altså, der er kommet sygdomme ind, der er kommet til det ene ind, der er kommet det andet ind. Så vi tjener alligevel penge herinde. Min første kunde, det var en meget, meget gammel mand. Der lå han op i 50'erne. Jeg har ikke været mere end 12 år dengang, men altså, det sagde man jo ikke til kunden. Og jeg tog med ham ud i en lejlighed på Østerbro, og han kørte mig pænt tilbage igen. Vi var blevet enige om beløbet herindefra, og det overholdt han, og jeg overholdt mit. Men jeg havde ikke regnet med, at det var så slemt alligevel, som jeg regnede med. Fordi ligesom da man kom ind i vognen, så følte man sig fængslet til den her aftale. Og nu var der en kontrakt på, og nu havde du en aftale. Den aftale må du gøre færdig, før du kunne sige, at nu er du fri igen. Sofus har færdigt i trækkerdrengemiljøet, siden han forlod den sidste institution. Vennen, Nils, er boligløs og er midlertidigt flyttet ind. Jeg vil have en øl. Vil du have en øl? Ja, tak. Jeg har ikke fået øl i 100 år. I dag i hvert fald. Hvis der kommer en dreng og spørger mig i dag, om jeg vil lære at vise ham, hvordan man gør og så videre, tjener nogle penge i en forholdsmiljø, det vil sige nej. Så vil jeg godt fortælle dem, hvad der kan ske og så videre. Hvad er det så, du vil fortælle dem, der kan ske? Det er jo fortælle dem, hvad der kan ske. Det er det, der kan ske. Sygdom. Pisselort og møg. De kan blive misbrugt. Altså, de kan blive misbrugt simpelthen lige fra den dag, de kommer til den dag, de går. Hvis de ikke passer på sig selv. Det jeg mener, det er, at hvis Claus og Jørgen finder ud af, at nu skal de hjem, ikke? Og Jørgen har sagt, at jeg vil betale 500, og så er de så blevet enige om, at hvad de så skal lave. Og så kommer de hjem, og så vil han noget helt tredje og fjerde og femte. Og så siger han, jamen så skal du altså betale 800, ikke? Mm. Og så siger han, ja, og når de så er færdige, så får han 400, ja. Når han går ud af døren, ikke? Så er det sådan noget med, at er man så mand nok til at vende sig om og sige, jamen det er ikke den pris, vi har betalt. Og jeg går fandme ikke, før jeg har fået min 800, fordi vi har aftalt 800, så skal du ikke stikke mig af med 400. Det er endda 100 kroner mindre, end det vi har aftalt for det første.
som vi havde aftalt, vi skulle der have. Der er jo begge partner bliver nervøse, synes jeg, fordi den, der så vinder sig om og siger, det er ikke det aftalt, det er 400, jeg skulle have haft dobbelt. Hvor overgår volden så derfra? De er jo pisse bange, og de kan hurtigt jo sætte noget vold på, eller et eller andet, jamen jeg er blevet truet, eller... Så er vi inden for det der med, hvor jeg siger grænser og respekt for sig selv. Altså, hvem er det så, du skal have respekt for? Har du respekt for dig selv, eller har du respekt for en, som du virkelig har lavet et stykke arbejde for? Og det er sådan noget, jeg kan blive kanon ophidset over, fordi jeg hører det hundredvis af gange, når jeg er rundt i byen og snakker med folk og hører historier det ene og det andet. Og jeg bliver lige hissig hver gang, ikke? Fordi jeg synes, at man yder et stykke arbejde, og specielt det stykke arbejde, som man ved, man går ud og yder. Det er et arbejde, som det lugter lidt, og det er ikke samfundets normer og systemer og alt muligt andet. Og man kan nemt udenom få et ekstra stempel på ryggen og sådan noget, ikke? Og alene af den grund mener jeg fandme, at man skal være helt klar om for sin egen grænse og sige, jamen det er jeg fløjtende, flintende, bedøvende ligeglad med. Kalder han det for trusler, kalder han det for afpresning, lad ham kalde det for Gud i himmel og rige, hvad han vil. Fordi jeg har lavet mit stykke arbejde, og det skal jeg fandme have mine penge for. Det kan ikke være mere enkelt. Drengen går der spejder efter en kunde eller en tyr, som de siger. Og ja, kunden eller en bøsse kommer på rådhuspladsen for at finde en trækkerdreng. Og da trækkerdrengen jo er på udkig efter en tyr, så kan han jo straks se en, som er på udkig efter ham, og så kommer han hen og siger til ham, er du frisk til noget? Eller hvordan han nu vil sige det. Ganske enkelt. De ved jo begge to, hvad det drejer sig om, og så aftaler man et eller andet, taler om prisen, sætter sig ind i en taxa, eller hvad man nu gør, tager bussen hjem og kører hjem. Helt enkelt. Da jeg sådan havde set, hvad der var for nogle typer børn, der var her, og hvad der var for nogle, jeg skulle bo sammen med, så var jeg jo nok indrømme, at det var noget af et chok. Fordi en, kan jeg huske, sad og fisk rundt med en lygtekrog. Jeg troede, han kørte i 2CV på Bornholm. Eller på Møn, tror jeg nærmere det var. Og en anden sad og bed sig selv i tøjet. Og jeg tænkte, hvad fanden er det for nogle mennesker, det her? Ja, det hernede, det var så det gamle Gekino, som nok har været byens mest attraktive steder for trækkerdrenge. Det er i hvert fald det, der har været mest benyttet i mange, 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 mange år. Og var nok et af byens kendteste trækkerdrengebordeller. Det var hernede. Der kunne kunderne så komme ned og rode og rave og vælge imellem, hvad de nu havde mest lyst til. Og jeg kunne godt lide at komme der. Der var en god atmosfære. Det var faktisk, man kan godt sige, det er ikke helt det samme, som man kan sige, det der med værtshusene. For selvfølgelig er det mere kontant på, fordi det, altså, de viser film, men så var der en bar der, som, hvor man samlede sig ud, og hvor man snakkede, og man blev kendt med drengene. Så det blev det samme. Det blev, fordi man godt kunne lide de drenge, og okay, havde lyst til at komme i seng med dem. Ja, så vidste man så, at det kostede det og det. Jeg holdt op på gaden, fordi jeg vidste, at det er et vanvittigt hårdt miljø, hvor at du kører dig selv ned fysisk totalt på grund af druk og stoffer og piller. Og jeg havde været på gaden i 10 år. Jeg vågnede altid op næste morgen uden krone på lommen og skulle ud og lave noget mere. Og den situation ville jeg ikke i en gang til. Men det eneste, jeg sådan set kan, og også kun den gang, det var jo at lave det der. Så satte jeg en annonce i avisen.
det er tirsdag og torsdag. Tirsdag og torsdag? Ja. Det har været godt, fordi der er det ligesom om, altså jeg kan holde mig fra byen. Jeg kan spare lidt op og rejse. Eller gøre, hvad jeg har lyst til for de penge. Ikke? Altså jeg har ligesom et bevis for, der er et konkret bevis, at jeg har gjort et stykke arbejde, og det har jeg altså lavet noget for. Ikke? Og her er det. Ikke? Vores konflikter, de blev jo sådan efterhånden skruet op. Og så fik jeg ligesom i min egen idé, som jeg får så tit der, at nu skulle jeg fandme statuere et eksempel, en gang for alle. Ikke? Så jeg gjorde det, at jeg gik ned over i kælderen derovre, der havde vi et depotrum til alt muligt, hårlak og sæbe og shampoo og alt sådan noget. Ikke? Over i det depotrum, der havde vi nogle kasser stående med nogle kanon store hårlaksspraydåser i. Jeg kan lige tydeligt huske dem med sådan en guld etiket med en skitseret dame udenpå. Ikke? Og dem samlede jeg et helvedes masse af. Og så gik jeg op på min værelse og bandt en masse sejlgarn, helt lortet. Og så gik jeg ned i vores lejerrum og stjal to primusapparater. Så havde vi et redskabsskur, som ikke eksisterer mere, kan jeg se. Af gode runde. Og der placerede jeg så den derinde og tændte på primusapparatet og satte de der spraydåser ovenpå og gik. Jeg nåede heller ikke langt længere end til trappen der, så fik jeg river og spader og skovle i nakken. Der lød et brag, siger jeg til. Så det røg jeg helvede til. Så jeg sprang redskabsskuret i luften derovre. For et halvt år siden forlod Peter trækkerdrengen tilværelsen i København og slog sig ned i Jylland. Jeg er ikke homoseksuel, men altså selvfølgelig det ødelægger nok en eller andens, hvad skal man sige, seksuelt liv, fordi du skal jo lade dem tro, at du godt kan lide det, ikke? Altså at du enten selv er til det eller er til begge dele, ikke? Og det kan da godt ødelægge noget, men jeg tror da det der, hvad skal man sige, hjulpet mig, det har nok været, fordi jeg har været så ung, ikke? Og så kan man jo flere gange om dagen, ikke? Så det var nok noget af det, der har hjulpet mig frem. Altså, når man laver sådan et spil der, så er det jo sådan set næsten lige meget, hvad du laver, så er det jo ulækkert, ikke? Altså, bare du skal spille den af på dem, for eksempel, ikke? Det er jo også ulækkert, ikke? Altså, det var det i hvert fald for mig. Der er nogle mænd, der har trækkerdrengen boende hos sig i årevis, eller i hvert fald i længere perioder. Jeg kan ikke forklare, hvordan det hænger sammen, eller hvordan det er i de enkelte tilfælde. Men jeg går ud fra, at det må være nogenlunde af samme grund, som at jeg selv har gjort det samme. Nemlig netop det, når man betragter en sådan dreng som et ganske almindeligt menneske, som en selv, Så vil der jo nogle gange opstå venskaber. Og det vil nogle gange falde naturligt, at have det menneske boende hos sig. Jeg mødte Kjeld, det var for mange år tilbage i Ørstedsparken, og jeg også sådan, der var jeg sådan, havde jeg gjort det i et par måneder eller sådan noget deromkring, før jeg så mødte ham. Og der sad jeg så på en bænk inde i Ørstedsparken. Jeg tror, jeg har været i biografen og gå igennem parken hjem, og der sidder der en fyr på bænken der, som han råber sig hej til mig. Man får jo helt chok, fordi altså, det er jo ikke fordi, jeg ligefrem undervurderer min egen charme, men ligefrem de flotte fyre begynder at råbe efter mig, det er jo dog ikke forventet med. Men
Han siger, kom hen og sæt dig hos mig. Så jeg snakkede så med ham. Men så blev jeg snart klar over, at han var ude i forretninger. Da han så først fandt ud af, at det var noget med penge at gøre og sådan noget, så ville han så ikke have noget med det at gøre, fordi det er sandt, det plejer han ikke at betale for og sådan noget. Men så blev det altså sådan, at vi tog hjem til ham alligevel, og jeg fik noget at spise, og så fik jeg 100 kroner. Han begyndte faktisk at løbe os på dørene, men samtidig kunne jeg lide ham hele tiden. Så jeg kunne ikke smide ham ud og sådan. Jeg kunne virkelig godt lide fyren, selvom han var problematisk på mange måder. Og enden på det blev så, at han simpelthen flyttede ind. De fleste trækkerdrenge, de har nok ikke, hvad skal man sige, noget sted at bo. I det tilfælde drejede det sig overhovedet ikke om, at jeg var seksuelt tiltrukket af ham. Det var jeg måske nok, men det var ikke det. Det var simpelthen, at jeg godt kunne lide ham. Seksuelt og seksuelt, det er jo så meget sagt. Altså, han har da spillet pæk på mig et par gange, men ellers har der egentlig ikke været noget. Altså sådan, det har kun været sådan noget spille pæk i andet. Altså, det har faktisk kun været ikke. Altså, det ser jeg jo ikke som noget. Altså, fordi det gik jo kun 5 minutter, så var han på at komme, det var jeg også og sådan noget. Ikke? Andet var det ikke, vel? Altså, jeg lå sådan meget med tøjet på og sådan noget, ikke? Fordi jeg var egentlig ikke meget på det alligevel, vel? Selvom det var, hvad skal man sige, på et andet plan. Man kunne jo godt sige, at når Peter nu er trækkerdreng, og man så går i seng med ham, så kunne man være med til ligefrem at cementere ham i den situation. Men man kan jo også sige det på en anden måde. At man jo vel også kunne vise ham, at sex kan bruges til noget andet, end til at opnå noget med. Når det var, vi gjorde det sådan noget, så synes jeg, at det var for at gøre ham en tjeneste, man kan sige sådan, fordi han gjorde mig en tjeneste, ikke? Altså, men jeg kunne få lov til at være det, jeg kunne få noget at spise der. For mig at se, så kan det, at vi hjælper et menneske, og vi går i seng med et menneske, kan da for pokker komme fra en og samme kilde, nemlig, jeg kalder det kærlighed, venskab, eller hvad du vil kalde det. Kunder ser kun det, de selv vil se. Jeg var på junk i 2 år, og det var mens jeg købte massageklinik. Og når du er på junk, så tror du sådan set ikke, at der er nogen, der opdager det. Altså, men det er klart, du har jo mærker alle vegne. Og der har jeg så senere snakket sammen med nogle af mine gamle kunder om det, og fortalt dem, at på det tidspunkt, der var det altså, og de sagde, ja, de vidste godt, men de sagde ikke noget. Og sådan noget. Og det er typisk, ikke? Altså, det er jo ikke noget forhold, vel? De kommer for at være sammen med dig seksuelt, eller for en sluder, og så pludselig seksuelt, ikke? Men det er ikke noget, de ser kun det, de vil se. Ja, hallo. Ja, det har jeg. Jeg er 24. Det kan jeg godt. Jeg er en drengetype. 1,75. Slank, glat krop. Halvlangt, mellemblondt hår. Du kan få blid massage. Og det er gensidig fransk til 300. Og med græsk til 400. Hvis du kommer inden for en halv time, så skulle der være en mulighed. Det er på Nørrebro i Korsgade. Og det er Korsgade 179. Tredje sal til højre. Der står Per på døren. Og du går bare lige op. Fint. Der er mange kunder, der ringer. Og i løbet af en dag, for eksempel, når man har annonceavisen, der kan ringe mellem 20 og 70 mennesker. Og alle sammen, de fleste siger, at de kommer i løbet af en halv time. Og på en dag, for eksempel,
Jeg plejer at køre med tid. Med tidspunkt i annoncen. Og i løbet af sådan en dag, der kan der komme fra 0 til 5. Men der er trods alt de der nogle gange 50-60-70 mennesker, der ringer og siger, at de kommer i løbet af en halv time. Så du sidder hele tiden og skal være parat til at modtage dine kunder. Ikke? Det er meget vigtigt at være ung i den her branche. Jo yngre du er, jo bedre. Og de fleste vil som regel have, altså 90% eller 99% af de kunder, der ringer, der vil jeg nok tro, at 24-25 år, det er simpelthen tops, altså. Og hvis du er ældre, jamen, så er det klart, det fortæller du ikke, det siger du ikke. Der går panik i mig ind imellem. Hvis jeg har haft nogle hårde drukture eller sådan noget, så er det helt sikkert, at man godt kan se, at jeg ikke er 24. Og det kan man også normalt. Men som jeg sagde før også, at kunderne, de ser som regel kun det, de vil se. Og jeg trækker gardinen ned og tænder lidt stearinlys og elektrisk lys, så hjælper det lidt på det hele og går med puder i hovedet. Så det kan skjules i meget lang tid. Og når det ikke kan skjules mere, jamen, hvis jeg så vil køre det her videre, jamen, så må jeg så udvikle et eller andet speciale. Og gå over i noget, hvor jeg så ved, at det egentlig ikke betyder noget med alderen. Mit bistandskontor, de vidste, hvilket liv jeg havde, jeg var taget væk hjemmefra, så jeg kunne klare at være hjemme. De vidste, at jeg rendte rundt og trang, de henvendte sig, og jeg tøgte selv ind for børn og unge, for at begynde væk og blive bejulet i hovedet og røv. Ikke? De kunne simpelthen ikke have mig nogen steder i København. Til sidst så sendte de mig til Vitskud Kloster over i Jylland, der var for kriminelle unge. Fordi der var ikke nogen københavnske, på børnepension eller ungdomspension, der ville tage imod mig, fordi jeg var trængere og kom ind og komme her i miljøet. De prøvede bare at gemme mig væk. Lang helvede af vejen. Jeg tror ikke på, at man skal være bøse for, at man også skal være trækkerdreng eller omvendt. Mange kunder spørger en, når man møder ham på pladsen. Nå, men er du til noget? Ja, det er det. Og selvfølgelig siger folk til det. Men så går de jo ikke derop. Det er det da. Nå, men kan du selv lide det? Altså, det spørgsmål, det har jeg fået mange gange. For mig i det arbejde, jeg har haft derinde, der lyder som et standard spørgsmål at få. Simpelthen, kan du selv lide det også? Og så kan du ligesom kunne mærke på kunden. Nogle kunder, de vil gerne have, at du skal kunne sige ja. Og nogle vil gerne også have, at du siger nej. Fordi alt er efter. Ja, efter hver. Netop. At det er en meget feminin bøse, der kommer. Så må det helst ikke være en for feminin trækkerdreng, han får med hjem. Det vil sige, det må i hvert fald ikke være en, der kan lide det. Det skal helst være en, der ikke kan lide det. Altså, det er utroligt forskelligt. Så derfor har det ikke noget med, man skal være bøsse for at kunne gøre det. Det er noget med bare, at man godt vil. Man kan bruge penge, og selvfølgelig kan man godt bruge penge. Om der er forskel på betalt sex og sex, som man ikke betaler for, det har jeg meget svært ved at svare på. For ud fra min egen erfaring vil jeg sige nej. Selvfølgelig kan man godt sige, at jeg har udnyttet disse drenge på et eller andet led, at det er jo rigtigt nok. Selvom, hvis jeg kan sige, hvordan tingene foregår i virkeligheden, så forekommer det mig ikke sådan. Men okay, sat firkantet op, ja, det er klart. Men er hele vores samfund ikke bygget op på den måde? Består det ikke i, at man udnytter hinanden? Hvad med kasserdamme i supermarkedet? Hvad med mennesker, som bliver ødelagt på mange forskellige måder i arbejdslivet? Altså, men det er simpelthen en del af hele samfundet, at vi alle i en vis forstand bliver udnyttet, vores arbejdskraft bliver udnyttet, vores personlighed bliver udnyttet, og vi får vores betaling for det. Jeg holder mig en gang imellem væk fra København, på grund af netop, det bliver for barsk. Dem, der er så tæt inde på livet hos en, det er netop trækkerdrenge eller meget nære kunder, man har haft eller har stadigvæk, som er syge. Og skal sige farvel til dem, ikke? Altså, man kan ikke gøre noget ved det, altså. Gennemsnitligt putter jeg der
4-5 rødder og venner og bekendte i jorden om året, ikke? På grund af det shit der, ikke? Men de er sgu ligesom selv valgt, ikke? Jeg giver dig et eksempel. Man kan da ikke bare være kold over for det. Du kan da ikke være kold over for det. Du må da have nogle følelser for det. Det kan da ikke passe, man bare kan være så kold og sige, jamen det er sgu bare helt op til den selv, altså. Jamen, du kender over menneskerne. Ja, netop også, der, netop, også der, netop også derfor siger jeg sådan. Jeg kom med et eksempel med en, ikke, som jeg sagde helt ærligt, ved du hvad, nu skal du sgu til at tage dig sammen, du. Altså, nu er det nu, ikke? Hvor den vendte om og grinede af mig og sagde, jamen ved du hvad, får jeg AIDS, så får jeg AIDS. Og får jeg ikke AIDS, jamen altså, så lever jeg sådan her de næste 20 år til, ikke? Og han er puttet i jorden nu, ikke? Og det var hans indstilling. Han var blevet døvende, ligeglad om han fik det, eller om han ikke fik det. Fordi hvis han fik det, jamen, så havde han da i hvert fald ikke gået glip af noget. Han havde da nået at prøve det, han skulle i hvert fald nå, efter sin mening, ikke? At der så måske var noget andet her i tilværelsen, end lige det, han så på hitlisten nummer 1. Det er så bare ærgerligt, ikke? Men han får ikke sådan en som mig til at sidde og græde i kirken, vel? Når, når kisten kører ned i gulvet, vel? Fordi, undskyld. Fordi han har sgu selv valgt det. At etablere et fast forhold til en anden fyr, det kan ikke lade sig gøre så længe. For mit vedkommende, at jeg kører massage. Og det er lidt svært at forklare, fordi på en side, så ville det være dejligt, at fyren ville acceptere, hvad jeg laver, og vi kunne have et forhold. Men hvis han gjorde det, så ville jeg miste alt for ham, fordi jeg ville ikke kunne acceptere, at han kunne acceptere det. Så det er sådan lidt, det er lidt åndssvagt, ikke? Men sådan er det, ikke? Man skal ikke tro, at man kan sælge en vare, sig selv, sin seksualitet, og så også beholde den samtidig bagefter. Det er fuldstændig umuligt. Fordi det er så stor en del af dig selv. Hej. Kom ind. Ja, det er herinde, det foregår. Du kan lægge tøjet på stolen der. Vi har der drenge, der render rundt herinde, om de er 13 eller de er yngre. De kan godt være yngre og rende rundt. Det har vi altså. Tidt bliver man spurgt, jamen, ved du ikke, hvor der er et sted, hvor du kan sove i nat, og bla bla bla. Skal vi tage ud på sengen, eller skal vi tage ind i børnerådgivningen? Og hvad fanden skal vi gøre? Så føler jeg bare, at jeg skal passe på, at jeg ikke også begynder at få et ansvar der. Fordi så kan jeg rende rundt til mest af natten og sammen Københavns børn sammen, og dem er der altså mange af. Der er virkelig mange. Det øvrige samfund er, at det er ikke bare, at de ikke ønsker at hjælpe dem, men det bliver fuldstændig ignoreret, at problemet eksisterer. Problemet eksisterer simpelthen ikke, og det er i hvert fald ikke at respektere disse drengeliv. Jeg vil sige det på den måde. Det er okay, hvis folk de ville foragte mig, fordi jeg har gået i seng med trækkerdrenge. Helt okay, hvis de så samtidig selv gør en indsats for at hjælpe disse drenge. Men hvor er de, som gør det? Thank you.
det er meget, meget svært at holde op. Og fordi hvis jeg holder op med at være luder, så er jeg ingenting. Så er der ikke noget af mig tilbage, som der altid har været. Altså, så er jeg ingenting. Så skal jeg begynde helt forfra. Jeg skal måske ovenkøbet skjule halvdelen af mit liv. Og det vil jeg ikke kunne holde ud. Det, jeg har stilet efter mange gange herinde, også efter at have set mand, selvfølgelig har alle folk jo set film osv. Kunne man være med rent ind i chancen? Fandt man en rig amerikaner, mand? Blev man til et eller andet en dag, bare på grund af det her? Eller kunne jeg, kan jeg bolle mig til et eller andet top? Det er en store drøm. Det er vildt sgu da. Hollywood. Fedt, ja.